Det er lyden af golfbold i en stor kurv, men for andre mennesker er det lyden af penge. For hver gang vi slår en skævert på golfbanen, så ryger der penge ind på Kasper Bloms konto. Han har nemlig, som du også fortalte, Peter, fået en god idé med at indsamle bortskudte golfbolde og vaske dem, og så sende dem i cirkulation igen. Han sælger simpelthen brugte golfbolde, og det er en ret god historie. Og på den måde er Kasper Blom også ganske særlig. Ikke fordi hans virksomhed er en positiv erhvervshistorie i en tid, hvor der er mest fokus på finanskrisen. Nej, han er et eksempel på et ungt menneske. 18 år er han. Et menneske, der i den grad har taget initiativ og dyrker sine muligheder, akkurat som vores politikere de efterspørger. Nu er jeg i køkkenet hjemme i privaten hos dig, Kasper. Godmorgen. Godmorgen. Og det er jo så samtidig også det sted, hvor du kører din virksomhed fra, og en stor kurv med golfbolde, der på et eller andet tidspunkt skal sendes ud til nogle af de købere, der besøger din hjemmeside for at købe de her brugte golfbolde. Fortæl mig lige, hvordan fik du egentlig ideen til det her? Jamen det er ved at være mange år siden. Det var igennem min farfar, der spurgte mig, om jeg kunne hjælpe ham med at få nogle billige golfbolde. Og så fik jeg ideen omkring at tage nogle af de brugte golfbolde, fordi de må være billigere end de nye golfbolde, som er rigtig dyre. Og så startede det egentlig lige så stille, og jeg begyndte at sælge til min farfar og til min farfars kammerater, og så siden der har det bare udviklet sig. Og du kører det her hjemme fra privaten, og vi har din mor stående i baggrunden. Det er hende, der er med til at pakke. Hun er pakkepige, kalder du hende, ja. Og hjælper dig med at pakke de her ting og sende dem ud til kunderne. Men samtidig er du også 18 år gammel. Du går i Handelsgymnasiet i Roskilde ved siden af. Hvordan har du plads til at drive en virksomhed ved siden af dine studier? Jamen jeg synes meget, det handler om prioritering. Så om dagen der går jeg i skole, og så om aftenen det bruger jeg så på mit golffirma. Men så har du heller ikke tid til andet? Nej, det er så der, hvor weekenderne kommer ind, hvor der så kan festes og laves ballade. Men jeg fristes til at spørge, altså det må være fristende for dig at fokusere så meget på firmaet. Du har succes med det, det går rigtig godt. Men alligevel passer du din skole, hvorfor? Jeg synes, det er interessant også at have skolen med, fordi jeg kan lære utrolig meget, som jeg så kan bruge i min virksomhed. Så derfor så betyder det meget for mig, at jeg også har skolen med. Og så er jeg jo snart færdig med skolen. Og så skal du køre videre på fuld tid med din virksomhed, eller hvordan? Ja, så er det golfboldene på fuld tid. Hvad skal der til, for at man kan drive det så vidt, som du har gjort det? Det kræver en masse hårdt arbejde, det gør det, det skal man ikke undervurdere. Og så at man har lysten og passionen og motivationen til at gøre det. Fordi det er ikke bare nok, at man gør det for pengenes skyld eller noget, man skal virkelig også have lyst til at lave det til en stor forretning og arbejde for det. Og lige bruge den ekstra time om aftenen til at sidde og lave et eller andet, sådan at det bare spiller max. Så jeg ved godt, det ikke kan siges kort, men prøv alligevel et godt råd til unge mennesker, måske på din alder, som har drømmen om at være iværksætter og skabe noget selv, men mangler afsættet. Hvad er det gode råd? Det er nok bare at gøre det, og så give den gas. Mere kort tror jeg ikke, det kan siges. Man skal virkelig bare arbejde for det, og så skal man gøre det. 100%. Ja, så kan jeg så sige, at Kasper Bloms idé med at fiske golfbolde op, blandt andet fra søer rundt omkring på golfbaner, den er altså taget. Han har gang i en rigtig god virksomhed. Noget andet, Kasper, du har gang i, det er, at du skal til eksamen på handelsskolen her til morgen. Der er faktisk ikke mange minutter til, du stryger afsted ud af døren. Og på en eller anden måde, så har jeg en idé om, at det nok skal gå rigtig godt. Men under alle omstændigheder, held og lykke, og tak fordi du var med her. Det var så lidt.